gang. Der er en nøgle her. Hej alle sammen, velkommen til den her video. Nana. Okay, du starter. Jeg bare gå i gang. Ja, man skal, vi skal alle sammen kunne høre det. Cherry Bunny. Du må ikke bare spise den. Cherry Bunny. Det ved du ikke mørkt. Jeg føler, at Cherry Bunny. Jeg føler, at min mund er fuld. Man kunne høre det. Cherry Bunny. Cherry Bunny. Jeg ved, at det er pis. Cherry Bunny. Cherry Bunny. Okay. Godt. Man skal være Cherry Bunny. Synes man først gør, når man har sagt Cherry Bunny, altså gå videre til næste. Jo. Jeg tror, jeg var med. Cherry Bunny. Man kan sgu da ikke høre mere. Cherry Bunny. Jo. Cherry Bunny. Cherry Bunny. Cherry Bunny. Cherry Bunny. Virkelig. Vi må ikke hjælpe hinanden. Du må ikke tisse på det. Cherry Bunny. Så stille. Den er væk. Min kinder gør ondt. Ej, det gør mine ikke. Jeg tror, det bliver større. Jeg har sådan to i den ene kind. Det smager godt. Ja. Ja, okay. Har du prøvet det? Cherry Bunny. Så stille! Føler altså lige lidt cute. Nej, noget papir. Jeg spiste juice over mig selv. Det går så godt. Kan vi godt? Kan vi godt? Han er meget sur af det. Kan vi godt se, at hvis man fører det ud, uden med vilje? Så er man tabt, så er man ude, hvis man kommer til at gøre det. Jeg tror altså, det bliver attraktivt. Ja, roligt. Det er fint, den er der ikke mere. Så er der ikke mere. Kara, så du bare derovre til at give. Cherry Bunny. Cherry Bunny. Lægger det til lige min juice her. Okay. Cherry Bunny. Jeg sukker dig. Cherry Bunny. Åh, det knæs kun så. Jeg har sagt Cherry Bunny. Okay, Cherry Bunny. Du skal det klogere. Cherry Bunny. Jeg snakker dig. Jeg overrasker mig, at jeg ikke er død endnu. Cherry Bunny. Det er det igen. Cherry Bunny. For det er Okay. Hvad er det der fisk? Gå om. Cherry Bunny. Mine næver, de er grimme. De er grimme. Ja, Cherry Bunny. Er du ude? Cherry Bunny. Okay. Cherry Bunny. Er du god? Jeg kan sige, at jeg har øvet mig. Er du ude?
var mega ulækkert. Ja, det var det. Ja, og Katrine også. Jeg har ikke hovedet nu. Jeg har ikke ude. Hvad er det? Ej, jeg... Det er utroligt. Det er bare fordi, jeg begyndte at grine af Nana, og så får jeg alle sådan ind, og så... Jeg tror bare, jeg ville dø som den først. Jeg tror, Sarah dør. Du har en lille mund. Det har jeg altså også. Jeg kunne bare ikke lade være med at grine, og jeg vil være spændt. Og så lige så flot ud. Og så kom de sådan herind, og så kunne jeg sige... Det er fordi, de bliver jo glatte. Sarah døde! Du skal have din tunge. Ja, Sarah, du savlede på dit ben. Du lægger håret i det. Man kan høre. Ej, kører! Jeg har det mega dårligt. Jeg vil ret Kinder. Føles helt. Det ser så ulækkert ud. Ja, det virker godt. Ej, det kommer altså ud af siderne. klappevange. Klappevange. Ej, det er så ulækkert. Det er det bedste. Ej, det er ikke noget. Ej. Nå, okay, din hund. Skal vi prøve igen? Nej. Jo, jeg kan godt. Vi har ikke nok, tror jeg ikke. Nej, det har vi ikke. Vi prøver igen i aften. Jeg vil ikke være brække mig. Nej,